Jeg vil gerne vise min seneste modifikation. Jeg har sat en Arduino timer på min kværn med et TFT display. Jeg har valgt at tænke lidt anderledes, for jeg kører i gram og ikke i sekunder. Med den ene knap kan man vælge, om man skal have et enkelt, dobbelt eller trippelt skud. Og så nedenunder der skriver den, hvad den har leveret, altså baseret på en kalibrering. Men som I kan se, så kan man trykke, så står her start, man trykker start, og man stopper den ved at trykke på den igen. 1,6 gram cirka. Jeg vil vise en kalibrering, hvordan det foregår. Holder man valgknappen inde, får man en servicemenu. Og her kan jeg lave en kalibrering. Så spørger den, hvor lang tid jeg skal kværne for en kalibrering. Og jeg ved, at et 5 sekunders kværn ligger et sted mellem 15 og 17 gram. Så det passer meget godt til en kalibrering. Så jeg holder et bære under og trykker start. Så vil den så have at vide, hvor meget fik jeg. Så det var jeg af. 14,5 gram, og vi tester lige en gang til, bare for at være på den sikre side. (14,5 gram). Det indtaster man så. Jeg holder justerknappen inde. Det tager lidt tid, for den skal lige en tur op omkring max. 14,5. Vi kvitterer OK, og så er den kalibreret. Forlader vi servicemenuen. Og så kan vi jo for sjov skyld teste. Om det passede nogenlunde. Så jeg vil have 16. Hvis man undervejs igennem en stak bønner synes, at nu leverer den ikke det, den skal, så har jeg lavet en menu, som man kan justere. Det er så den øverste. Hvis man vælger den, så spørger den, hvad man sidst fik leveret. Det vil sige, man vejer simpelthen en portion af, og så taster man ind her, hvad man fik. Og så justerer den kværnen ind efter det. Så der er mulighed for at justere uden at lave en kalibrering.